Kan du ikke se det? Se det. Ja, der tager meget fint med. Det er så langt. Nej, det er så langt. Hvad er det for det? Hvorfor har han en kart på sig? Jeg troede sgu da, de var i jern. Det ville du slå med. Nej, det er for sagt. Ja, nu er jeg. Jeg bliver så godt udsendt over. Thomas, tag lige brillerne på. Du kan ikke se, hvor tyndt det er. Nej! Var det så kongen eller dronningen, eller? Ingenting, tror jeg. Er det ikke konden? Nå, det kan godt være. Den ryger nu. Nej! Hvor kommer det fra? Det havler! Hvad er det? Hvor blev det øl af? Roligt! Hvad er du der i gang? Tror jeg, hun slår den ned. Ej, kan I hæve tønden lidt? Ej, den skal da hæves lidt, skal den ikke? Der er en masse balloner i.
Kan I sige skål? Vi vil gerne sige tak, fordi I gider at støtte op om de arrangementer, vi laver. Det er jo... Men man regner med, at det kommer til næste år. Sidste og eneste. Ja, det er jo det. Og hvad det hedder... Vi har nogle kalder, der skal uddeles. Kalddronning. Det må være... Tak. Du skal have en gave. Men beholder I den selv? Det er ikke så fedt, eller hvad? Hey. Træk godt ned og slik. Og så skal vi en stik. Så er det. Så er det bra at smøre. Nej, du er ikke gave. Nej, vi skal tænke den på. Så skal vi have en katte... Nej, bedst udklædte her. Det er Allan. Jamen, det er jo sådan set Malte, fordi det er ham, der har lavet kostymen. Det er lige meget, det er jo dig, der bare... Der skal ikke så meget til, men det er jo fandme flot.